Hvordan er det at være tilbage og spille Ingi? Det er altid en fornøjelse at spille Ingi. Det er en dejlig sammensat karakter, og hun er jo vidunderlig grusom. Og vidunderlig ulykkelig og meget, meget rasende, og det er bare virkelig sjovt at spille som skuespiller. Hvordan er det at spille skurk? Jamen altså, det interessante er jo, at skurken oplever jo ikke sig selv som skurk, fordi skurken forsvarer jo sin sandhed og sin virkelighed, som vedkommende synes er det væsentligste i hele verden. Så Ingi oplever de andre som skurke, og tænker jo som hovedskurk, fordi hun ikke forstår, at det er Ingis måde at regere på, der er det rigtige. Så jeg spiller jo ikke skurk, jeg spiller jo, og jeg kæmper for det, jeg synes er sandt. Hvordan har Ingi ændret sig, siden sidst vi så hende? Jeg tror bare, hun er blevet endnu undere. For nu har hun siddet der og kedet sig i det der tårn rigtig, rigtig længe. Så hun får kamp til stregen, den gode Tinka. Det gør hun. Hvad synes du om jul? Jeg holder meget af jul. Jeg synes, jul er et dejligt tidspunkt på året. Det er mørkt, man hygger sig, man sidder sammen, man ser julekalender sammen. Nu er mine børn så store, så vi skal nok ikke se særlig meget julekalender. Jeg har i øvrigt aldrig set de julekalender, jeg har været med i sammen med mine børn. Det måtte de selv ligesom klare. Men vi hygger os, og jeg holder meget af julen og bager og sætter lys op, levende lys i år. Ikke for meget elektrisk med den her energikrise, vi har gang i. Så jeg holder meget af jul. Hvad kan få dig i julestemning? Altså nu er jeg jo et ret fantasifuldt menneske, så jeg kan nærmest bare tænke på jul, så kommer jeg i julestemning. Men ellers kan, at når jeg og min meget gode veninde sætter datoen i kalenderen for, når vi skal julebage, det gør mig i rigtig meget julehumør. Ved du, hvordan du skal fejre jul i år? Jeg skal fejre jul med min familie. Så det er der sådan set styr på. Det kører på sådan en rutine hos min svigerfamilie og med min familie. Vi bytter hvert andet år. Ja. Har I nogle specielle juletraditioner? Altså vi har traditioner, måske mere sådan, at vi har spiser meget gås, i hvert fald hjemme hos mine forældre spiser vi gås. Så går vi i kirke juleaften. Jeg holder meget af at gå i kirke juleaften. Det synes jeg er meget dejligt, og jeg elsker hele juleevangeliet og julesalmerne. Og tænker jeg altid, når jeg sidder i kirken og hører julesalmerne, at disse sange har jeg hørt hele mit liv. Og det kan jeg godt lide. Det synes jeg er hyggeligt. Har du en favorit julekalender? Altså, jeg synes jo simpelthen, at hele Tinka-trilogien er helt suveræn også, fordi jeg synes, at Josefine er så vidunderlig en skuespiller, som hun er. Men altså, jeg har jo fået lov til at være med i rigtig mange fine, og Absalons Hemmelighed er også en dejlig julekalender, vil jeg sige. Så jeg tror nok, at de er mine to yndlings. Og så fra min barndom vil jeg jo sige, at Jullerup Færgeby står jo, jeg kan simpelthen stadigvæk huske, da den, jeg tror det var i 72, den blev spillet, og jeg kan huske, hvordan vi sad og klippe klistret, og så kom der Vinterby Øster, og det sjove ved Vinterby Øster var, at det var også, jeg kan huske, min far grinede af nogle ting, som jeg ikke helt forstod, hvad var mine forældre gjorde, så der var altså også noget til de voksne, og det synes jeg kendetegner en god julekalender. Det er, når der både er noget for de små, men også noget for de voksne.